Camera. Ja, det synes jeg også. Vi kører. Lad os sige til mine modstandere, der er mange, når man kommer med, der filmer rundt i benene, så er det sådan lidt, og så lader manikyre, altså jeg ikke helt, man kan godkende det til at lægge op. Igen, når min rammer først, så må man få den. Så kan du få den. Ja, hvordan der. Ja. Så får vi alle sammen for glæde af min kone. Jo, du kom ind, og en gang kom jeg. Du fik 5 ind, og så kom du ud der, og så tænkte jeg, sådan sjovt. så havde du en chance, og så var du 7 og stod på 6. Ja. Det var en stor hjælp. Du bliver lidt med ansvar. Det må man godt. Det må man også. Jamen, jeg er god til det. Det er der ud her, for så havde det kommet Jeg tænker, at det ikke, hvor det her spil det går rigtig hurtigt. Ja. Kommer den her miniatyr? Nej, det er det. For min dobling er faktisk. Hvor er det sygt, man ikke kan se. Den bilstopling, den havde fået det med 5 ekstra. Det er lidt for løbet. Det er altså i hvert fald ikke tvivl om det. Jeg tror, at det er man kan sige, at jeg tror, at det er præst. Men jeg er lidt i tvivl om, at jeg synes, det er godt til. Men altså, det er bare svært at blive nogle gange. Er det den der maskine der, for det, jeg har lavet der? Ja. Fiber er heldig. Altså, jeg skal ikke Og jeg får da mulighed for at ramme den igen. og så får du ordentligt PS4 til sidst, ikke? Og så bliver det meget mere end de og der er jeg glad for det. Det er noget, jeg venter på. Men altså, du får crunch. Det der får jeg fejl for. Så dobbelt 3. Nej, jeg spiller den så dårligt. Vi tager... Jeg ved ikke, jeg er udmærket. Hvis det havde været, så havde du gået længere fra. Jeg tror, jeg får lidt slag på det her parti. Se på det. Det er bare et.
5 reference bare meget værre. Så, Hvad siger du? det var dobbelt 5 reference bare meget værre. Nå, okay. Så, Men opgaven lige til at bestille det. I don't know. Der er gode sang for dig, 6. Trippelt skud. En brik. Hvad siger du? Du har også skabt en brik. Ja. Du har fået den. Den får lov til at lave. Der er en lille kort øjeblik. Lidt længere. Og det var den her, vi snakker om. Det var ikke de andre. Det var også noget undgå problemerne på. Yes. Der får vi på det. Nå. Så med igen. Den er nemt. Apropos. Jeg tror ikke, jeg får sådan nogle slutninger af resten af det her parti. Jo, det gør jeg rent faktisk. Klub 4 uger, det er egentlig godt. Så må vi gøre noget. Det er også. Ja, jeg bliver ved med at tage to. Du ved ikke op, du har huller. Nå, det
være, at jeg har misset en milliard. Ja, dobbelttræ eller højre. Det var ikke dobbelttræ eller højre. Nå, jo, så var jeg misset en milliard dobbelt. Ja. Men jeg tænker, at du slet ikke har chancen for at slække den tilbage derude. Nej, Og efter du overlevede din pas 6, der var det helt sådan med. der var jeg med, ja. Jeg synes bare, de der trippelskud. Da jeg kom hurtigt ud, så var jeg lige pludselig en lille smule bagud i løbet. Jeg synes, det er faktisk også bagud. Jeg skal se noget. Jeg var aggressiv. Siger jeg helt sølle. Jeg var meget aggressiv. Det er også som om det hele sådan ødelægger min plan. Ja, sådan er jeg bare. Totalt spoiler her. Fuldstændig. Det der var ikke rimeligt. Men fungerer jo sådan set udmærket, når man misser. Det vil jeg ikke give. Det skulle jeg have. Nej. Jeg får lov til at kaste. Den lækker fisken der. Men det er lige på 4'eren. Nej, jeg tænker, at jeg skal lige kigge på det. Overveje. Hvad skal vi så her? Det føles godt endelig at få lov. Der er mange Skidt. Der er mange på. Det er grimt. Den går lige. Nej. Undskyld. Nej. Holder øje med. Ja, fuldstændig. Kender typen. Jeg kunne godt tænke mig at se den. Nå, det var ikke, hvis jeg ikke havde flyttet den.
Så der er der ikke nogen grund til Jeg vil gerne have haft den, Chance for at få den. men jeg kan ikke. Ja, altså det er garanteret en hård fejl overhovedet. Men anden sige, det er jo procent i Der er lige skadet. Men jeg siger, det godt være. Det er ikke. Jeg regner med, at den 6 kommer og redder mig lige om lidt. Det er nok sæt. Og så vil jeg hygge, så laver du sådan en. Så stikker jeg ind. Måske slaget før. Den er jeg godt med. Da jeg var kommet ud, jeg synes ikke, jeg kunne gøre det, før jeg kom væk. Eller kom ud over 6'eren. Der var for mange hits, det er ikke muligt. 8-15. Put den ned i uret er også godt. Det gør det. Det er det. Til at blive anderledes. Du er væk. Kan vi tage en pause? Så er vi et punkt. Det er klart ikke. Det skulle jeg ikke gøre. Så det er altså flot ud. Det er da lovligt. Ja, det er vist også det, jeg skal sige sådan. Det er jo ikke det. Jeg tænker, at alle dem der kommer til at lande herinde, og ikke ryge hele vejen derovre.
Det må. Det så godt ud. Ja, det gør det. Du skal være hurtigere. Hold da, så er hurtigt. Ninja. Det kunne lige en gang. Vi er 2 gange med, der skal 10 sin tid. Det må man så heller ikke. Det må man heller ikke, det der. Det synes jeg, vi skal stemme. Ja, det kan vi godt. Det er bare veto-ret. Kalde nogen hen. Det kan du ikke bare sige. Så vi gør sådan der. Så gør vi lige sådan der, tror jeg. Jeg har brug for lidt hjælp, skal jeg lige sige. Og det vil jeg gerne lige snakke om. Jeg kan godt give dig nogle fif. Du kan rigtig op, så skal jeg nok tage den til gengæld, hvis det er. Okay. Jeg tænker lige. Det synes jeg var en god idé. Nå, den kan jeg ikke noget. Så vælter du bare. Vælter du rundt. Det er mig. Jeg tror sgu, jeg laver den. Godt, jeg gjorde. For at lave sådan en husker. Det var så heldigt at spille rigtigt. Stå der. Ja. Du skal sætte nogle vildt pres. Hallo, kom igen. Bare slap op. Ja, det er godt nok mange kopper, jeg får efterhånden. Det var godt. Det var hurtigt. Nej, det var bare foran 13 nu. Kom foran 13. Så er der sgu en bror. Står 10. Nej,
I Stormberg. Han har lagt heller over til Plads. Hvorfor er det, jeg vil have 3 derovre? Hvad gør jeg? Stormberg, det fortsætter. Lad os se. Der er mange rammer endnu. Det er jo ikke sjovt at starte op med. Du vinder op i 3. Det er det sted for meget. Jeg er ikke sikker på den her. Ja, har du fået noget? Og det er jo godt. Men forhold til det En gang måske, når så jeg rejser op ud og kigger op. Så er der kommet ud forud, og så vil jeg lige så... Det har jeg set lidt op. Vi er ikke heldigvis ikke glemme her, så kan jeg også sidde på egen med det. Ja, jo. Tak for det. Vi er klar. Hvad er det, hvor det går, som det kan? Det er spændende, om vi får tasket det samme. Det har man nogle gange meget for lidt. Jamen, jeg ved jo andre. Ja, det er godt. Nu er det med banen, I gør ikke, eller hvad? Om det er sådan. Jeg glemmer ikke. Jeg tænker, at nu er der ikke Jeg spiller 7, jeg spiller 3, så det kan ikke det. er der regler for, at man ikke må spille. Det undrer mig bare, at du pludselig skider. Og tænkte, at det ikke var noget, du tænkte over. Det var det. Hvorfor åbner du ikke pas 6 på gangen, som jeg gør? Jeg har aldrig holdt om 6 uger, som jeg kan sidde. Nå, det tør du. Ja, okay. Hvor skal vi hen, du? Du har set meget Hugo sammen med. Det er ret sjovt. Hvor skal vi hen, du? Jeg ved sgu ikke, at det var dig, der var inde i Hugo. Folk kan tydeligvis ryste på hovedet og ikke fag, hvad fanden det var. Hvorfor vi har det? Godt spillet. Ja. Der var i hvert fald... Må man gemme den sidste år? Den senere. I udtagningen måske. Lige præcis. Spændende. Spændende. Meget spændende. Du skal ikke blive så rigtig bruge det, du indikerer, at det højt bliver forkert. Jeg tror på det. Er du også muligheden for efter den skud? Ja, så slækker man ikke gør sådan. Ja, jeg så det faktisk ikke. Ja, man kunne da godt se, at jeg skulle have gjort det. Nu kører vi sgu bare ind. Igen en, der også var rimelig nem at flytte. Nå, Michael. Vi tager der puls for, hvor det
Går vi direkte til... Ja, vi lige skal have den der. Den er bag. Den anden vej. Hvor vi fjerner den. Stadig med 10-10. Det er langt. Crawford, der skal bare et point. Nå, så er du sur, hva'? Ja. Au. Det var ikke, det var ingen sekser. Det var til gengæld. Skal til at gøre det igen. Ja. Nej, jeg tror, vi venter lidt. Nej, jeg skal gå. Nå, spillet. Blokering. Når man selv kommer 6 lige bagefter, så bliver man sådan lidt ked af det. And your face. Kom så, Agnes. Du kan godt. Ja, giv op. Det var også lidt. Det kunne også godt. Lige spilles. Lave lidt af ballade. Nå. Kunne man også give 2 blocks, burde man faktisk. Det havde været hyggeligst. Ja, det havde faktisk. Det havde faktisk været hyggeligst. Så kan det være, jeg har Du dobbelt. gjorde det hele. Ja. Ja. Det må være det der. Jeg tænker også meget på sygt. Så nogle gange, når man så bliver sygt på ret, så bare fedt. Så det er ikke helt ud, jeg skal Det er ulækkert, hvis jeg vender den her. Det vil jeg give. Hvis du løber den hjem. Så er det til gengæld at trække fra, hvis det kan man have.
Du skal da få det. Jo. Det skal jeg tage. Jeg tror også, at det rammer den her, når jeg viser de andre 30. Ja, det er jo 30 skud. Det er noget, det er helt vildt, så mange af du har vist. Jeg havde rigtig meget lyst til. Og hele og love. Men det gør jeg ikke til noget. Vi er travlt optaget, så... Sådan det. Det er godt huske. Hvad? Det er godt huske, det ikke kommer for. Hej. Altså, hvis der ikke er nogen dobbeltsager, så ja, good point. Ja. Hej, jeg er ikke kommet hold. Jeg er ikke kommet hold. Jeg er bare ude og jeg skulle da ikke komme ind. Det skulle komme. Hvor er det? Jeg var den store. Så jeg var han kunne ramme en eneste gang. Jeg kan ikke huske, at du overhovedet ramte en eneste gang. Ikke det er smart. Ja, i starten. Det er åbningsspil igen. Okay. Jeg har vundet den første i år, og så tabt 3. Det første kamp til den holder. Ja, men altså, i første runde tabte vi 4-0. Det er ikke godt. Det er faktisk fint. Jeg er helt enig med dig. Det er godt at se det. Så vi er lige mod sammen. Det er nok sikkert. Yes. Det går godt. Det er roligt nu. Ja, så må vi jo bare finde ud af det. Kom igen.
Så jeg vil lyst til at lade det i. Med rykket. Det var for mange. En pause. De kom derover. Ja. 1, 2, 3. Så var det hele vejen derned. Jeg gør sådan der i stedet for den der. Ja. Jeg vil stadig gerne. Du må stadig ikke det der. Der var med også i det her. Hvis du har også nogle returnummer. Du ved ikke, at det var mig, der skulle lægge den hjemme der. Så skal du ellers lægge den. Okay, du kan ikke tage den samme plan som mig. Nej, men Det må man heller ikke. Jeg spiller hjemme musik. Det var så langt foran, Ja. ikke noget problem. Ja. Hvordan skal de ligge? Herovre i. Hop, jeg kan ikke.